Den allerførste gang. Hej og velkommen. Nu er vi samlet hele holdet. Og så kan vi lave sådan en her. Nej. Og så kan I tage det i slow motion, og så kan I læse hele manuskriptet på den måde der. Har du tid? Til noget frækt, eller hvad, Robert? Hej, band. Her har vi musikertypen. Hej. Er det sindssygt? Han har læst på replikkerne, inden han kommer. Det må man ikke. Ej, men ja. Hej, hej. Hej, jeg ser dig. Ja, vi også her. Hej, hej. Godt at se jer. Får man lige en morgenbajer. Vi skal danse nu i et par måneder her. Dun, dun. Og vi glæder os rigtig meget. Det er min backer. Det kan man godt se. Ja. Det kan man jo faktisk godt. Velkommen! Vi har glædet os helt vanvittigt meget til den her sådan workshop-periode. De her to lave vægge, de har brædder på den ene side, og så har de LED-skærme på den anden side. Vi er i nuet, og så åbner vi op til fortiden. Har lige lidt med benet. Victor, det er ikke benet, du skal bruge.